Hej, jeg er glad for, at du vil tage den her meditation sammen med mig. I dag har der i Grønland og i Danmark været demonstrationer for den her situation, der er omkring Grønland og ejerskab. Og det får mig til at få lyst til at lave en meditation, fordi jeg synes, efter jeg har besøgt Grønland, og jeg har en søn, der bor i Nuuk, at det her det har en ret stor betydning for os alle sammen i forhold til fred i verden, hvordan vi anvender vores relationer. Setna er havets mor, og hun er en grønlandsk fortælling om en gudinde, som vi sagtens kan tage læring ud af. Hun er havets mor, og man kan se en lille figur af hende oppe ved Kulturhavnen i Nuuk. Setna, hun blev forrådt. Hun blev forrådt af sin egen far. Da hun klamrer sig fast til båden, så hugger han hendes fingre af. En for en, og hun synker. Og fingrene synker, og hendes fingre, de bliver så til havets dyr, sæler og hvaler og fisk og ja, alle de fantastiske ting. Så derfor så hersker Setna i dag over havets rigdomme. Og hun giver det balance. Det vil så sige, at hvis vi ikke vedligeholder naturen og holder det i balance, så holder hun dyrene tilbage i havet. Så det er en reaktion, det vil sige, noget er ude af orden. Og det synes jeg også, at der er noget ude af orden lige i øjeblikket. Og derfor kan det godt være, at vi lige skal have Setna til lige at hjælpe os lidt med at gøre det. Så jeg har tændt lys, og jeg har trukket et kort, gratitude, på det, vi sidder i lige i øjeblikket. Så lad os prøve sammen. Her er Setna meditationen. En meditation for kraft og styrke i den tid, vi er i lige nu her. For Grønland og for det, vi bærer sammen af ansvar. Så find et sted, hvor du kan sidde stille et øjeblik. Lad ryggen være støttet. Lad dine hænder hvile. Måske vil du lade dem lige hvile i dit skød. Du kan lade håndfladerne være opad eller nedad, alt efter hvad du synes er rarest. Det kan være, at du har dem på dine knæ. Træk vejret ind. Og slip vejret langsomt ud igen. Forestil dig havet omkring Grønland. Ikke som på et kort, men et levende vand. Det er dybt. Det er rigt. Det er koldt. Og det er tålmodigt. Dybt under overfladen, der finder vi Setna. Setna er havets mor. Hun er her ikke for at forklare. Hun er her for at holde. Holde det ansvar, som hun har. Hun ved, hvordan det føles at blive kastet ud i noget, som man ikke selv har valgt. At stå uden fingre, uden greb for, hvordan man skal gøre tingene. Uden at vide, hvad det rigtige er at gøre. Hun beder os ikke om at forstå. Hun beder os om at blive i tillid til, at det der sker, er det rigtige.
Måske kender vi bare ikke svaret på, hvad der er rigtigt. Hun beder os om at se det i øjnene. Hun beder os om at stå ved os selv. Selv når vi føler, at vi ikke har greb om det, er kejtede eller utilstrækkelige. Så vi bliver. Det er vores ansvar. Vi bliver. Selv med vores tvivl. Vi støtter og støtter op. Gør det vi kan. Sender kærlighed. Sender kærlig energi til det, der skal ske. At det må ske i den rigtigste kontekst. I den rigtigste energi. Vi bliver med vores tvivl. Vores manglende svar. Vores stille håb om, at der findes en mening, som endnu ikke har vist sig. Vi lader det, der gør ondt, synke. Ikke for at forsvinde, men for at blive båret. For at kunne blive båret af det, der har kræfterne til at kunne gøre det. Og sammen med Setna, så holder vi dette som et løfte. Det løfte, det gentager vi 3 gange. Vi ejer ikke havet. Vi ejer ikke landet. Vi ejer ikke kulturen. Vi bærer den. Vi bærer kulturen. Vi bærer landet. Vi bærer livet i vandet. Og vi nærer den, fordi vi skal give den videre. Mærk ordene i kroppen, som tidevand, som ansvar, som tillid. Vi ejer ikke havet. Vi ejer ikke landet. Vi ejer ikke kulturen. Vi bærer det. Vi nærer det. Og vi giver det videre i sundhed og med gode energier. Mærk ordene helt ind i kroppen, som tidevand, som ansvar, der bølger, og som tillid med alt det smukke, der er i verden. Og vi gentager en sidste gang. Vi ejer ikke havet. Vi ejer ikke landet. Vi ejer ikke kulturen. Vi bærer den og nærer det. Og vi har et ansvar for at give det videre i en sund, styrket energi. Mærk ordene helt ind i kroppen, som tidevand, som bølgende ansvar,
og som din tillid til, at alt er, som det skal være. Træk vejret. Nyd stilheden. Send al den kærlige energi, du kan, til Grønland, til situationen i de parter, der er involveret i det. Send energien til, at alt det bedste sker, fordi vi sender det kærlige energi. Og tak. Tak fordi du er med til at hjælpe med det her budskab. Sætne. Vi håber, du vil vise os vejen til, at vi gør tingene på den rigtigste måde. Og er med til at bære vores ansvar, som vi er givet. Uanset hvor utilstrækkelige og hvor lidt greb vi har om tingene lige i øjeblikket. Tak til dig.